er der i vejen, skat? Er fordi du ikke må lege med mors briller? Jeg ved, at mors briller de er for dyre til at lege med, skat. Hvad ligger der oppe på det bord, Aya? Mors briller. Det er mors briller, der ligger deroppe. Hvad skat? Hvad så? Ej, puttefnutte. Au. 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 Stop det lige.